Det er egentlig selvfølgelig en rigtig, rigtig trist dag i går for Andreas Cornelius og jer alle sammen, hele klubben. Hvordan har man det som holdkammerat, når man ser sådan noget? Man får ondt. Selvom man ikke har prøvet det før, men mange af os har prøvet skader, der er slemme at gøre ondt, så man ved, hvordan det sætter sig i kroppen, og man får nærmest samme følelse, som man havde dengang. Og ikke at sammenligne med, hvor ondt han havde, men når man har prøvet det, så ved man, hvor sort det ser ud. Hvordan har man det, når sådan noget sker for en nær ven? Jeg har det rigtig dårligt, også fordi jeg så det, jeg var lige ved siden af ham, og det så ikke så godt ud. Og ja, først de næste 10 minutter i kampen, der tænkte jeg rigtig meget over det, så som holdkammerat og som ven har jeg det rigtig skidt med det. Jeg er utrolig ked af det på hans vegne. Nu har jeg spillet sammen med ham utrolig mange år på ungdomsholdene også, og jeg kender ham fra skoletiden også, så det er virkelig trist. Hvordan kan I støtte ham i den her situation, han nu skal gå igennem? Om vi skal gøre, som vi også har gjort med Baskim og de andre, Chris, som også har været skadet i lang tid, så vi skal vinde vores kampe og vise det på den måde, ellers så skal vi ja, bare være positive og snakke meget med dem. Hvordan støtter man ham, når det går ud over sådan en nær ven og holdkammerat i sådan en situation her? Man giver ham... Man prøver at være positiv omkring ham. Nu får han lidt tid hjemme, højst sandsynligt i gips. Og ellers er der jo lang genoptræning, og det er noget, der kan tage hårdt på en, hvis man ikke rigtig føler, man er en del af det. Men nu er Kone heldigvis en fornuftig person, der også godt kan lide at være med socialt, så jeg er sikker på, at vi ser ham herude meget. Og det tror jeg er det vigtigste, når man er på vej tilbage, at man bliver ved med at være en del af holdet. Og hvilke tanker kan I ellers sende hans vej? Nå, men... Jeg håber selvfølgelig, vi prøver at sende så positive tanker som muligt og prøve at vise vores udstråling i kampene. Så jeg håber selvfølgelig, han ser med de flotte mål, jeg kommer til at lave for hans skyld. Hvis du skal sende en hilsen til ham, hvordan skal den så lyde? Jamen, så håber jeg, at han fik sit Game of Thrones, nu når han havde tiden til det. Jeg skulle nok lide noget med gode bedring, Kone. Ja, hele holdet støtter op om det, og vi håber det bedste for dig. Hurtigt klar igen. Hvis du kunne sende en hilsen til Corner, hvordan skal den så lyde? Corner Cornelius. Det må det være. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.